Hej og velkommen til den anden serie af videoer om syrebasekemi. Og i den første video her, der vil jeg repetere lidt af det, vi snakkede om i den sidste serie af videoer, og uddybe lidt. Men først lige generelt overblik over, hvad vi skal snakke om. Så sidste gang snakkede vi som sagt om stærke, svage syre og baser, og vi begyndte at se på puffersystemer, og vi kiggede på definitioner inden for syrebasekemien og nogle beregninger. Så den her gang skal vi snakke om saltets syrebaseegenskaber og mere om puffersystemer. Vi skal se på amfolytter og polypropylen syrebaser. Og så skal vi jo i gang med at se på laboratorieøvelserne i U41, skal i gang med lab. Og dertil skal vi blandt andet snakke lidt om titreringer. Men først lige lidt repetition. Så vi snakker inden for syrebasekemien som sagt om 6 forskellige systemer, så vi kan snakke om stærke syre og stærke baser. Vi kan snakke om svage syre og svage baser. Så kan vi snakke om amfolytter, og det er forbindelser, som kan virke både som en syre og som en base. Og vi snakker om puffersystemer, som er en opløsning af en svag syre og dens korresponderende base. Og det et puffersystem kan, det er, at det kan stabilisere pH er en opløsning, sådan at pH ikke er så følsom over for tilsætning af syre eller base eller fortynding. Når vi laver pH-beregninger, så skal vi for det første huske, at vi beregner altid pH som minus logaritmen til koncentrationen af oxoniumionen. Og vi skal også huske, at pH plus pOH, altså minus logaritmen til koncentration af hydroxidionerne, er altid 14. Og de her regler, de gælder altid. Men det, der så er vigtigt at huske, det er, at måden, hvorpå vi bestemmer koncentrationen af oxoniumionen eller hydroxidionen, det varierer alt efter, om systemet består af en stærk eller svag syre eller base. Så lad os først lige se hurtigt, hvis vi nu har en stærk syre eller base, så ved vi jo, at vi har en 100% reaktion med vand. Så hvis vi nu som eksempel tager en pH-beregning med en opløsning af saltsyre, hvor vi har en formel koncentration af HCl på 1 mol per liter. Så der er altså 1 mol saltsyre per liter vand. Så kunne vi jo lave en reaktionsligning. Saltsyre og vand danner oxoniumioner og klorid. Vi starter med 1 mol af saltsyren. Så ser vi på ændringen her i vores cellskema. Fordi at vi har en 100% reaktion med vand, så bruger vi alt saltsyren. Reagerer 100%, så derfor forsvinder der 1 mol her, og det vil sige, at der dannes også 1 mol og 1 mol her. Så ved ligevægt har vi altså 0 mol saltsyre, 1 mol oxoniumion og også 1 mol kloridion. Så når vi regner pH for en stærk syre, så er det meget nemt, fordi at vi ved, at koncentrationen af oxoniumionerne er lige med den formelle koncentration af syren. Så altså, vi har 1 mol oxoniumioner, så får en pH på 0. Og det kan vi sige sådan helt generelt, at for stærke syre er den formelle koncentration lige med den aktuelle koncentration af oxoniumionerne. For en stærk base er den formelle koncentration af basen lige med den aktuelle koncentration af hydroxidioner. Når vi så har en svag syre eller base, så bliver det lidt sværere, fordi de jo ikke reagerer 100% med vand. I stedet for så indstiller der sig en ligevægt, og hvor langt den ligevægt er forskudt mod produktsiden, afhænger jo af enten syre eller basekonstanten. Så lad os igen prøve at tage et eksempel. Hvis vi kigger på en opløsning af en svag syre, som vi kalder for HA, med en formel koncentration på 1 molær. Så opstiller vi reaktionen, hvor vi siger, at den svage syre reagerer med vand, danner oxoniumioner og den korresponderende base her, og bemærk, at nu er det altså en ligevægt. Så laver vi igen et cellskema. Vi starter med 1 molær og 0 og 0, så forsvinder der x. Fordi nu har vi ikke en 100% reaktion længere, så derfor så kan vi sige, at den mængde, der forsvinder her, den er ubekendt. Og den mængde, der dannes, er også ubekendt.
Så hernede får vi 1 minus x ved ligevægt, x og x. Så skriver vi vores ligevægtsudtryk op, så vi har Ka, altså vores syre konstant og ligevægtskonstant, som jo også er lige med 10 i minus pKa'erne. Så typisk vil vi kende pKa-værdien for syren. Og det er så lige med ligevægtsudtrykket, så koncentrationen af oxoniumionerne gange koncentrationerne af den korresponderende base, delt med koncentrationen af syren ved ligevægt, skal vi huske. Så derfor sætter vi værdierne ind her, eller de ubekendte ind her ved ligevægt. Og så, når vi har fundet ud af, hvad x er, så kender vi jo netop koncentrationen af oxoniumionerne, og så kan vi udregne pH herfra. Vi kan se, at den her del af brøken her, 1 minus x, det er jo sådan set, så det er jo den endelige koncentration, eller den aktuelle koncentration af syren, altså ved ligevægt, men det er jo netop den formelle koncentration af syren, altså vores startkoncentration her, minus x. Så her har vi 1 minus x, fordi at vi netop havde en formel koncentration på 1. Så det er altså den formelle koncentration minus x. Så vi kan sige sådan, at som generelt udtryk her, der får vi x gange x, altså x i anden, delt med den formelle koncentration minus x. Så er der så nogle tilfælde, hvor vi faktisk kan lave en lille forsimpling af det her udtryk, og det så vi også sidste gang, men nu vil jeg lige opstille kriteriet for, hvornår vi kan lave den forsimpling. Fordi det er sådan, at hvis den formelle koncentration af syre er større end eller lige med 400 gange syrekonstanten, altså ligevægtskonstanten, så kan vi antage, at den formelle koncentration minus x er lige med den formelle koncentration. Og det er fordi, at hvis vi har en formel koncentration, der er meget, meget, meget større end ligevægtskonstanten, så vil reaktionen her, den vil ikke ligge særlig meget forskudt over mod produktsiden. Så det vil sige, at x bliver så lille i forhold til den formelle koncentration, at det faktisk ikke rigtig har nogen værdi at trække den fra. Så derfor kan vi lave den her antagelse i det her tilfælde. Og så får vi en forsimpling af udtrykket, hvor det så bliver x i anden del med den formelle koncentration af syren. Og det er meget nemmere at regne ud. Vi skal også huske, at hvis vores koncentration af, altså den endelige koncentration af oxoniumionerne, er, hvis den er større end eller lige med 10 minus 5. molær, så er det okay at se bort fra det bidrag, af oxoniumioner, vi får fra vands autoprotolyse. Hvis vi har meget lave koncentrationer af oxoniumionerne, altså pH, der ligger meget tæt på 7, så vil bidraget fra vands autoprotolyse have en effekt. Jeg vil ikke her gennemgå et eksempel for hvordan det virker, da vi ikke vil kigge på det i det her kursus, men I skal huske, at det er tilfældet især, hvis for eksempel hvis I arbejder med biologiske systemer.